Mehoff var chefen forrest over Ullerup. Og så har vi altså de fire kongelige, som stiller sig op nu på linje. Og bag os var det ceremonimesteren, som vi har kunnet se. Over til højre ser vi medarbejdere fra protokollen. Vi ser alle fire i dag har den fineste ordning med elefantordning på. Ja. Og en sikkerhedsvagt bagved, kan vi se. De er der alle steder.